Odense Katedralskole, eller Katedralen, som man siger til daglig, er en gammel skole. En meget gammel skole faktisk. Det er den 6. ældste skole i Danmark. Kun katedralskolerne i Viborg, Ribe, Roskilde, Aarhus og København er ældre. Odense Katedralskoles historie går tilbage til 1283, hvor den blev oprettet som en skole i tilknytning til Sankt Knuds kloster. I løbet af middelalderen blev en række af landets latinskoler knyttet til domkirkerne. Deraf har skolen fået navnet Katedralskole. Formålet med skolen var dengang at uddanne præster, og fagene var latin, græsk, religion og sang. Først i 1800-tallet kom fag som nyere sprog og matematik frem på skolen. Senere blev der oprettet yderligere 2 latinskoler i Odense. De 3 skoler blev imidlertid samlet som Odense Latinske Skole i 1537. I 1621 blev der oprettet et gymnasium i Odense. Gymnasiet blev i 1802 lagt sammen med latinskolen, som nu fik navnet Odense Katedralskole. I 1894 flyttede skolen til sin nuværende adresse i Jernbanegade og var på det tidspunkt stadig Fyns eneste gymnasium. I 1918 kom de første piger til skolen. For 100 år siden havde skolen 15 lærere, og det var alle sammen mænd. For 100 år siden havde skolen 175 elever, og i dag er der cirka 3 gange så meget. I dag er der 31 klasser med cirka 900 elever og cirka 90 lærere. Rektoren i dag hedder Lone Bjørndal. For my whole entire life, who you know got a home but seen to live on the road, looking like a black gypsy in a caravan of bros. Music for the people, I used to rap on the train. Now I rap on the stage and I'm used to capital gain. I ain't asking for change, I'm good at coining the phrase. What I want is more than ever and never to fade away. Is that too much to ask? Good, cause I ain't asking.